Hvad så der nu er vi her og jeg er klar med noget Lucky Block uh, Hunger Games Og jeg er under stress her fordi jeg kan se at jeg skal have min texture pack på Sådan her bum Kom så don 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 Hurtigt don hurtigt don Hurtigt don Ah for silvan silvan Nå det når vi ikke vi når ikke ind til midten Og vi spawner heller ikke det sted vi plejer Nå ved du hvad vi går udenom midten og så går vi på togt Går den vej vi faktisk plejer at gå Øhm, ja, hej og velkommen til uh, noget mere uh, Lucky Block Hunger Games, og det er faktisk slet ikke vejen, vi plejer at gå det her, det er ret forfærdeligt faktisk, uh, vi går ikke den samme vej, som vi plejer, det er jo, uh, det er noget lort, det er noget lort, fordi den anden vej, der ved jeg lige præcis, hvor der er en masse Lucky Blocks, men altså, så prøver vi sgu noget nyt, du, så prøver vi noget nyt, og uh, i det her, der er det bare med at komme hurtigt over tingene, det, kan, det skal jeg lige huske, fordi det, i Lucky... Block Island, der er det i Lock Island, der er, det, der er det sådan lidt mere, skal man være lidt forsigtig med at bare løbe over tingene, det skal man lade være med, øhm, og jeg kan ikke huske, er det, det her 1, 8, ej det er 1,8 det her i hvert fald, jeg ved godt den der er stadig er der, men, øh, men det er 1,8 det her, fordi det er, der, der, slår man bare hurtigt, det kan jeg se, altså der er ikke noget med at den lige skal reload, det er godt være den der er der, den der, hvad hedder den, Øh, bare der, men øh, det, det betyder ikke, at, at man skal øh, Skal kigge på den. Fordi det er, det er bare fuld ka kadaver, du, som, øh, som en vis her øh, Bob ville have sagt. Øh, eller om mig. Jeg har også sagt det på par gange, vil jeg mene. Nå, Ved du hvad Velkommen til igen. Fordi det er så simpelthen så lang tid siden, og jeg har rigtig gerne vil spille det her. Men der er virkelig ikke nogen, der er inde på den her server mere. Og i hvert fald ikke inde at spille det her. Jeg kiggede lige, der var sådan noget. Der var sådan noget. 1100 og et eller andet mange mennesker inden, og så var der så stod der 10 i din verden, og det var bare sådan why, altså hvorfor hvorfor spiller I ikke det her? Hvorfor spiller I ikke det her? Det er det eneste man kan lave ind på den her server. Altså det er, i hvert fald jeg synes det er, jeg synes det er det, jeg synes det er lidt, lidt det eneste der er, der er sjovt herinde. jeg har heller ikke prøvet så meget andet, men det er sådan ja, jeg vil mene, det, det, det er sådan det sjove ved, ved den her server her. Øhm, så det, det, jeg forstår simpelthen ikke, at der ikke er, at der ikke er, der ikke er, der ikke er flere, der spiller det. Øhm, så I kan også se, at vi startede med at være rigtig få. Jeg tror faktisk, vi startede med at være 8 eller sådan noget. Måske, måske mindre, måske færre end det. Øhm, det kan sagtens, sagtens, tænkes, at der ikke var flere end det. Øhm, lidt ærgerligt, lidt, lidt ærgerligt, meget ærgerligt. Øhm, det det, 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 skulle lidt, det mig lidt på, fordi det var noget, det, det var faktisk, jeg mener faktisk, den første video, jeg nogensinde lavede på den her kanal, var, var sådan en her video her, med Lucky Block Hunger Games, det, det, er alligevel, det alligevel er ved at være noget tid siden, og øhm, den her server her, den er altså bare gået downhill siden da, de har skiftet IP'en, For øhm, <clears throat> fra den gang, men det er lang tid siden, og øh, jeg, jeg, det har bare, jeg tror bare ikke, det har gjort noget godt for dem, så ja, jeg ved det ikke. Jeg, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Jeg synes, det er, det er underligt, at der ikke ligesom er... Men det kan også bare være Lucky Block hypen måske. Ikke lige så stor, som den har været. Fordi en gang var det bare, øj, Lucky Block, det er mega grineren og sådan noget. Øhm, nu kunne det godt være, det er bare sådan lidt mere... Lucky Block, ja, men det er fint nok. Nu har vi set det. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Det virker som om, vi stadig meget godt kan lide det. Øhm, kan jeg godt lide, når jeg spiller Lucky Island. De kan godt lide, når jeg spiller det her. Når jeg endelig spiller det her. Det er ikke så ofte, det sker mere jo. Øhm, men når jeg så spiller det her, så virker det som om, at de tager godt imod det. Og, og det er lækkert. Men jeg ved ikke, om, om det måske er... Øh, må, må, måske ved at lidt det her Lucky, Lucky Block race her Jeg ved det sgu ikke, jeg ved det ikke I må gerne lige skrive om I stadig synes det er, det er, det er underholdende at se Det virker sådan, men jeg ved det ikke Jeg ved det selvfølgelig ikke det kan jo godt være, at jeg lige tager fejl. Øhm. men i hvert fald vil jeg ønske, at der var flere, der spillede herinde. Så hvis I godt kunne tænke, at komme ind og spille, så kom ind og spil. Jeg ved godt, at jeg ikke skriver, øhm, skriver hvad hedder det, titlen i beskrivelsen særlig ofte. Men I må gerne lige hjælpe hinanden, øh, hinanden lidt der, fordi jeg kan ikke rigtig... Er ja, det... Får man ikke bare mad her? Man får ikke bare, også Ricky General? Nej, fint. Øhm. Jeg, jeg, glemmer det 100%, så I må gerne lige skrive til hinanden, hvis I, øh, hvis I ved, hvad for nogen... Det er, hvad, hvad den hedder serveren og så videre så videre, så må I meget gerne skrive det hvis der er nogen der spørger og sådan noget. Så, øh, så skriv gerne hvis I ved hvad for en server det er og hvad, hvad den hedder og så videre. Hvad fanden var det jeg fik her? Jump boost, ved du hvad? Det er simpelthen ikke noget jeg har brug for. Moonshoes ah det er derfor no. Okay, vi beholder dem på, ved du hvad? De var, de er faktisk ikke meget bedre end Iron. den der. Jeg, kan jeg tror faktisk slet ikke der er nogen altså noget, der er nogen forskel mere, men uh, well sådan er det. Lige meget, jeg ved det ikke Jeg ved ikke, jeg ved ikke en, en skid, jeg, jeg spiller bare Jeg spiller og snakker Og så slås jeg lidt Det er det jeg gør Det er det jeg gør Og det har det været rigtig meget af øhm, Her på kanalen Og det bliver der selvfølgelig ved med at komme Men det kunne være sjovt Hvis jeg havde en, nogle idéer til nogle andre serier Som måske Som måske ikke var, var lige så pvp orienteret øhm, Det kunne godt være at der, var, at der var det Så det må jeg meget gerne Meget gerne skrive til mig og øh, og, og, og sige hvad i godt kunne tænke jer at se, udover sådan noget pvp og, og alt muligt Det kan også bare være, at det er bare det vi skal se, men det kan også være, at der er nogen måske en masse af jer, der gerne kunne tænke jer at se nogle flere på Q-maps. Øh, om det er at så spiller dem med Kova eller Alene, øh, det tænker jeg sådan set at de fleste er ligeglade med øh, i hvert fald bare at se nogle på Q-maps, tror jeg, at der er rimelig mange, der der, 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 der godt kunne tænke sig at se Fordi det, det er i hvert fald noget, som jeg... Personligt selv savner lidt Men det har bare været svært at finde gode på maps Her på det seneste synes jeg Der har ikke været så mange Men øh, jeg har planer om et Og det skulle meget gerne komme ud i morgen Eller i overmorgen Hvis det bliver til noget Jeg tror det er et godt map Jeg ved det ikke øh, jeg, jeg krydser fingre og håber På at det er et godt map men det kan godt være det er det pureste skrald Eller så er det alt for svært til at jeg kan klare det Der er mange, der, der, der er mange ting der kan ske vil jeg sige Men øh, men i hvert fald, så, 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 så skriv øh, gerne, hvis I kunne tænke jer at se noget mere af det. Og det Men det burde gerne komme ud i morgen, eller i overmorgen, eller et eller andet Den her kan jeg lige så godt sige, som det er Den vinder vi højst sandsynligt ikke øh, Fordi at, der er en der, der er sådan rimelig, øh, rimelig tanky, må man sige Må man sige, åh, oh, måske har han slet ikke noget våben og oh, det har han så Det har han så, må man sige Det må man sige, han har Ved du hvad vi gør? Gør Vi, vi går 100% efter ham Kom, gå den. ja tak Sådan der og væk med mig Sådan her Åh oh shit han er også en Åh oh, for Silvan Dilvan mand Jeg er død Jeg er kæmpe død Hold nu op ham det han var... Det er okay Full diamond hvad skal man også gøre Altså ja yeah. Nå Jeg prøvede Han vandt Vi tager et spil mere Sådan er det Nå, for satan Den her gang er vi der 14 med Det er da meget lækkert Det er meget lækkert den her gang er vi klar for start Fordi der er ikke nogen texture pack der skal på Vi har den texture pack vi skal bruge Men jeg savner faktisk looket af de gamle de gamle Lucky Blocks, øh, da, da, den, da, den, da serveren kunne finde ud af at opdatere sig selv, eller hvad man kan sige. Da serveren kunne finde ud af at installere tekst, den texture pack, den skulle bruge for mig, helt på egen hånd. Det var lækkert. Men øh, nu, der skal jeg ind og skaffe en selv. Det er lidt men sådan er det. Sådan er det, og det kan vi ikke gøre noget ved. Og det kostede lidt et par sekunder i sidste runde, men den her runde var vi klar. Vi var beredt, og vi var øh, vi var, vi var, vi var, vi var, vi var totalt total hot. What? Det var mærkeligt. Ja, vi kører bilen nu. Nu kører bilen. Nu kører bilen. Nu kører nu Fibboy. Øh, jeg kan simpelthen ikke huske det her map. Det er rigtig lang tid siden, jeg spillede det. Jeg vågede ikke på den map. Jeg lod bare simpelthen skabe den. Der kom slet ikke noget ud af den der lokkeblok. Okay. Øh, jeg lod simpelthen bare skabe den. Bestemme, hvor, at, uh, hvor, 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 den skulle tage mig hen. Hvilket map, hvilket land den skulle tage mig i. Og lige nu der er vi i hvert fald i et, i et land med en kæmpe stor tank. Der har de fleste lande nok egentlig. What? Excuse me. Hvad skete der der? Øh, uh, back in a sec Well, øh, uh, ja yeah. Der skete et eller andet Det, det, det ved jeg ikke lige hvorfor <laughs> Hvad der skete, og hvorfor det skete Og ja, yeah, okay, det var lidt mærkeligt Men, det er fuldstændig ligegyldigt, for nu er vi tilbage Og uh, lad os bare Hvad fanden, hvorfor kan jeg ikke sådan der Øhm, uh, nu er vi tilbage Og uh, wow, tak for det Herman, prøv at skyde. Uh, hvad fanden What, lad være med at skyde mig, mand Den der skyder mig skal stoppe nu Håber ikke at blive skudt ned nu, fordi så er jeg død Så er rimelig meget død, tror jeg Det er jeg ikke Godt nok Jeg ved ikke, hvad der skete Men øh, et eller andet skete der Og man kan ikke smadre de der Det skal jeg lige huske Jeg ved ikke, hvad der skete Et eller andet skete der, som sagt Og øh, Hvad end det var Så var det noget lort Connection Lors Hvad time Hvad står der nu? Time out Timed out Jeg ved ikke, hvorfor øh, Og hvad der skete jeg, mener, jeg, jeg, mener ikke, at jeg, jeg, har, jeg lagde mit timeout kort der i hvert fald. Men øh, der skete i hvert fald et eller andet, og jeg røg ud. Der har også været lidt problemer med mit net i dag. Det har der været, jeg ved ikke, jeg ved ikke hvorfor. Men det har ikke været på min computer, det har været på min Playstation, der har været lidt problemer. Men ellers så, så har jeg ikke rigtig, så synes jeg, at det er lang tid siden, jeg har haft problemer med internettet på computeren. Jeg tror faktisk, det er, det, er, det, er, det er rigtig lang tid siden, jeg tror, at det, er, jeg, jeg, har ikke haft det de sidste halve, halve år siden. Jeg skulle lige til at sige, at jeg har ikke haft det i år, men det, det det er så heller ikke, så heller ikke den største bedrift, der vi kun har et par dage inde i året. Den er ikke engang en uge gammel jo, så det vil være lidt, øh, lidt spøjst at sige sådan noget. Men det kunne selvfølgelig godt være, at jeg havde haft det i løbet af, allerede i løbet af 2017, men nej, nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke, og øhm, forhåbentlig er det heller ikke noget, der kommer til at plage mig igennem året, fordi det er rigtig nede, når man, når man, når man skal have videoer ud, men bare generelt, det er bare trist at have dårlige forbindelse, altså, det, det er ikke lige ligefrem, ligefrem noget, man ønsker for jo. Men, øhm, well, vi er tilbage, og forhåbentlig så disconnecter vi ikke den her gang, og forhåbentlig så dør jeg ikke på min vej ned her, jeg overvejer faktisk bare at stå og nyde udsigten her, indtil vi kan, øh, vi kan få, vi kan, vi kan, vi kan gå ned i midten og få de ting, der er der, oh, jeg har en i det vidste jeg ikke engang, nå, fantastisk, det var altid lækkert, hunni huni, han hedder Ingolf Preben, nej, jo, sådan der, dø med dig, dø med dig, dø med dig, du er død. Vent, hvad havde du? Du havde ikke en skid, du havde, ikke? Nå, ved du hvad? Det kan så være lige meget, jo. Ja. For satan! Jeg er død. Hvor? Har jeg mistet touchet? Har jeg mistet touchet? Hvad laver jeg? For satan, mand. Hvad er det, jeg har gang i? Jeg var lige ved at lande i vandet. Ja. Det... Yeah. Okay. Uh, lad os prøve en sidste gang, tænker jeg. Vi prøver, jeg, jeg ved ikke hvorfor det går så dårligt Det plejer det gå fint nok, men nu der går det da helt af helvedes til Nå, Sikker noget Oh shit man, jeg var slet ikke, jeg var ikke engang klar da vi startede Nedtællingen den var simpelthen, øh, den var over da jeg kom ind Nå, fint nok, men vi fik alligevel en hurtig loggeblok her Den har ikke været i gang så længe kan jeg se Det var meget heldigt, jeg lavede bare lige noget andet og så, så, så lige pludselig så var vi i gang Det var ikke så godt, men øh, jeg tror alligevel faktisk at vi får en fin start alligevel jeg tror ikke det gik så lang tid heller Og den her vej virker det ikke som om der er nogen der er gået Så det er jo dejligt nok <coughs> Men jeg tror På grund af at vi ikke kom så hurtigt fra start Og selvom det ikke er gået så lang tid Så tror jeg at vi prøver at holde os rimelig tæt på midten Så vi kan Få øh, komme ind og få Midterlok i bloksene Når det bliver tid til det Så tror jeg at øh, det, Så kan vi måske være heldige der Og få et eller andet guft derfra Lige nu skal vi bare lige finde en masse af de her lucky blocks herinde i De er lidt svært spot Men der er inde i de mange af bilerne faktisk Ellers så ligger de sådan lige rundt omkring her Det er meget lækkert Sådan her, bum Og vi skal lige holde styr på tiden Fordi det ville være rimelig lækkert Hvis vi kunne komme ind i midten Og få For satan mand Jeg kan ikke lide de her blazes her Og de giver ikke noget i det her spil Og så siger de ikke noget når man slår dem Det er rigtig nederen. Det er virkelig en mærkelig resource pack jeg har på her Jeg har også lige fundet Det var noget af det jeg lavede faktisk i mellemtiden Jeg fandt den anden øh, uh, resource pack Jeg fandt den som jeg, der, jeg brugte i gamle dage Hvis man kan sige det sådan Det har brugt en gang på den anden her server her Så, øh, uh, så det, er, det, det, er jo lækkert nok Det er jo lækkert nok så kan, vi få, uh, så kan vi få den på igen Det synes jeg i hvert fald er dejligt Fordi de lockybloksen er lidt nemmere at se faktisk de er, de, de er en lille smule nemmere at se Vil du hvad jeg tror jeg går noget andet end at hoppe rundt derude Så tror jeg hopper over på den her side her Fordi jeg er primært går på den her side her jeg, jeg ved det ikke Jeg ved det ikke Jeg kan ikke finde ud af den mere øh, uh, Hold op masse, masse levels. Øh, der er lige lidt flere. Det er der. Kan vi komme op på level 3? Det kan vi da. Kan vi da. Okay, når der er, når den ryger ned på 17, så venter vi lige lidt, og så går vi altså derhen af, men vi venter ikke særlig meget. Nu skal det stoppe med, nu skal jeg stoppe med for de der blæses. Blæses? Men jeg bliver nødt til lige at... Nå oh ja, det er ikke... Jeg skal lige huske, det er ikke er 1, Det kan måske egentlig også godt være, at det var en af grundene til, at jeg ikke vandt før. <laughs> Ej, det var det nok ikke. Men det var i hvert fald... Jeg vandt i hvert fald ikke. Øh, det er lidt ærgerligt. Jeg men jeg tror måske også, at jeg spillede det som bare det 1,9, men vi skal huske det 1,8. Men jeg spiller slet ikke noget 1,8 pvp mere. Det er rigtig ærgerligt, fordi det, det synes jeg faktisk stadig er rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Det er i hvert fald sjovt at mixe det op. Det er en god ting nu. Ikke altid lige at lave det samme. Men det er selvfølgelig svært at omstille sig en gang imellem. Men sådan er det. Sådan er det. Vi skal ikke bruge den her til at... vi fik en gris. Det er fuldstændig gyldigt. Øh, mad er godt. Mad er sundt. Mad har ikke gjort nogen ondt. Hep, hep, hep. Go, Nufi Ja, tak. Tak for støtten. Øh, jeg tror bare, jeg tror, at vi, vi, vi løber mod... Oh, vi er ved midten nu. Jeg skulle lige sige, jeg tror, vi løber mod midten, men det er vi jo allerede. Så ved du hvad? Vi bliver bare lige lidt rundt om her. Kom så. Lok, lok sådan de respawner lige om to sekunder. Eller ikke to sekunder nødvendigvis. Jeg ved ikke lige præcis, hvor lang tid det er. Men øh, der tror jeg, de spawnede i ja, tak. En masse lucky block i midten. Og lad os nu være heldige. Lad os nu få noget lækkert. Kom nu. Please. Please, please, please. Kom så, smadre. Det er pisse, når man skal smadre dem mere end én gang. Sådan her. Fik vi noget godt? Forhåbentlig fik vi noget godt. Okay, vi løber lige lidt på afstand af midten. mm, skal ikke bare løbe den samme vej, fordi der ved vi, hvor vi, de er i hvert fald. Okay, vi fik sådan der. Vi fik faktisk ikke særlig meget godt. Vi fik faktisk nærmest ikke noget godt. Det var virkelig, virkelig, virkelig uheldigt og virkelig ærgerligt, det der. Meget dårlig midte, må man sige. Men, øhm, men fuck it, fuck it. Lad os, da, lad, os, lad os, lad, os, bare komme videre Lad os bare komme videre Vi fik en rare lucky block fik speed Altid lækkert Vi bruger den bare med det samme jeg tænker jeg øh, God idé oh, det, det, skal vi lige passe på med Skal jeg helst ikke misbruge speeden Vi skal nok have spist inden Og få Fået noget mad ned på hotbaren Nu kom der i hvert fald noget mad ned på hotbaren Det er lækkert nok Det er lækkert øh, bum, bum, bum. Der var ikke noget der Jeg ved der er en derovre Har vi spottet den her oh, Uha Bedre svær i hvert fald øh, Sådan der Åh oh, En lucky block her Lad os bare tage den også Armor, armor, bedre armor, bedre armor Lækkert, lækkert, nu begynder det faktisk at se okay ud Når vi har to diamond ting Så synes jeg lige pludselig det er okay, faktisk <laughs> Før da vi kun havde en Der var det bare mega lort, nu, nu er det faktisk Nu er det nogenlunde må man sige, jeg tænker jeg ikke At det, det ser så skidt ud igen Det er ikke helt vildt godt, men det ser ikke så skidt ud Så skidt som det kunne have set ud I hvert fald, og jeg ved ikke hvilken en vej Der vil være bedst at gå nu, jeg tænker bare at vi clear Hele det her område her, bare går ned mod Der hvor vi var før Nu skal de lade være med de der grise der det gider jeg simpelthen ikke at have mere af. Øhm, kunne godt tænke mig lige at droppe nogle af de ting, jeg har. Faktisk. Så hvis vi lige går herop. Og dropper det her. Det er fuldstændig ligegyldigt at have. En stik er god at have. Feathers kommer jeg ikke til at bruge. Og... En hjelm kommer jeg heller ikke til at bruge. Fiskestængerne kommer jeg heller ikke til at bruge. Det er heller ikke fiskestænger som sådan. Og glaset kommer jeg heller ikke til at bruge. Sådan der. Perfekt. Så det er det i hvert fald ordnet Og og hvor er det irriterende. At de det der har lidt en gul farve, og det der har lidt en gul farve, så det snyder mig en gang imellem. Det har jeg faktisk gjort flere gange i det her spil. Det er lidt ærgerligt, men, øhm, men sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Kom nu med et ordentligt svær, eller et ordentligt, øhm, et ordentligt svær, eller... Eller noget bedre armor, fordi jeg har virkelig, jeg mangler lige, det er jo faktisk fint nok, det er jo faktisk rimelig godt armor, jeg har. Der mangler bare lige et par bukser, synes jeg. Mangler lige et par bedre bukser. Så, skulle jeg, så vil jeg gerne være tilfreds. Så vil jeg gerne se mig tilfreds med det. Øhm um, Det var sådan set også en rigtig dårlig logiblog at få den der Det var en block, kan man sige Øh, ja. uh, bum bum, kom så, kom så uh, lad mig komme op Nej, jeg kan ikke engang komme videre derfra Lige meget, lige meget, glem hvad jeg gjorde der Det var dumme ord Glem hvad jeg gjorde, det var dumme ord Jeg har, jeg har et eller andet med Oh, der var bukserne, stærkt Jeg har et eller andet med at uh, At gå fuldstændig freestyle Uh, Bananasplit når vi uh, når jeg spiller det her Jeg ved ikke hvad det er Der er et eller andet som bare gør mig til en rapper Lige så snart at vi går ind i den her <laughs> uh, Måske ikke helt måske, mås måske ikke helt samme niveau uh, Kan man sige Men der er et eller andet. Jeg ved ikke hvorfor jeg får bare sådan, jeg får bare når vi spiller det her, så, så får jeg bare sådan træng til bare at sige rick, a, rick, rick, refresh og alt det der, alt, alt muligt shit. Jeg ved ikke hvad. Jeg, ved ikke hvad jeg laver. Jeg ved ikke hvad jeg laver. Jeg, jeg leder efter lucky blocks. Man bliver altså lidt, lidt frustreret når man ikke ser nogen. Så føler man sig sgu lidt, så føler man lidt, øh, så føler man sig lidt øh, med dine, lidt ensom. Og øh, ikke at sige at hun er ensom, men hun synger i hvert fald en sang der hedder ensom. Mm, lad os. Ved du hvad? Jeg håber du går ned. Gå lige ned. Okay, ved du hvad vi gør? Vi gør sådan her. Så burde den ryge ned. Sådan her, ikke? Sådan der. væk. Hvorfor kan det ikke bare ryge derned? Jeg vil gerne... Jeg vil sådan set gerne have det ryge ned. Sådan her. Det er finere. Og den der behøver vi heller ikke, og den der behøver vi heller ikke. Vi kunne egentlig også godt smide diamond ned, men... Jeg føler også bare at det er dumt at smide diamond ned, fordi hvis der nu er nogen der kommer og picker dem op, så ville det være lidt ærgerligt, hvis de fik diamond -sko, fik en opgradering på det, så det, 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 det lader jeg være med. Um... Vi skal altså Vi skal prøve at komme i kamp tror jeg Jeg tror jeg prøver at søge nogen om lidt Jeg tror jeg prøver at søge Søge lidt kamp Hvad fanden Og på at søge kamp Kom så Oh shit Oh Hej Absorption Er det noget vi skal bruge Tror jeg ikke det er Oh det er en flygter Det er en flygter tror jeg Vi har en flygter Vi har en flygter gutter Gutter og gutinder Vi har en flygter Og en flygter der ikke har lige så godt gear som mig i hvert fald Og ikke kan ramme Ligner det Kom så du har moonshoes, mand Du har moonshoes, what fuck What? Okay Kan jeg ikke have meget liv Kan ikke have meget liv Piss Flygter Flygter og bliver ved med at flygte Men jeg er hurtigere, fordi jeg ikke har moonshoes Heldigvis for det Og du løber meget mærkeligt rundt Sådan fra højre og til venstre det, det, giver ikke så meget mening Jeg skulle måske vente med at slå til at komme hen et sted Hvor jeg kunne få, få flere slag ind Som lige om lidt Kom så, derovre Ah, harpis. Jeg kunne lige godt ikke nå det. Jeg vil gerne lige have ham ind i, ind i, ind i, eller prince. Jo, det er en prince. Det er ikke en princess. Jeg vil gerne have ham ind i, hvad hedder sådan noget? Ind i væggen. Nej, så slår jeg ham krat i med det op, mand. Så fanger jeg ham der aldrig nogensinde. Så skal jeg i hvert fald lave den her. Åh, oh, shit. Ja, sådan der. Sådan der. Så kører vi igen. Så kører vi igen. Så kører vi jagten igen. Kom så. Den her gang er jeg ikke dum nok til det der det Kan du godt glemme Du kan godt lide at sætte de der i hvert fald Hold da kæft Ved du hvad vi, vi opgiver den jagt der Sådan der Food lucky block Ja tak Vi skal kun have en af dem der Kom så Og vi kommer igen Vi kommer efter dig lige om lidt Du skal ikke tro du, du er sluppet væk Eller det må du faktisk gerne tro Men det er du ikke Åh Der sådan der Så har vi ham Så har vi ham Sådan der Stærkt Okay Øh, og så kan vi lige smide nogle af vores ting. Kan vi kan smide sådan der. Og skal vi smide dem der. Den der fiskestang, sådan der. Smider bare, smider bare indtil vi har det vi skal bruge. Blaze rod kan vi ikke bruge til en skid. Sådan der. Du behøver vi ikke. Det der behøver vi ikke. Du har faktisk ikke nogen særlig gode ting. Nå. Fær nok, fær nok. nok. Kunne godt have brugt det. Ja, det har vi også. Flinten steel der. Boom, sådan der. Stærkt. Okay. Det ser nogenlunde ud har vi, vi, mangler, vi, mangler, lige et stykke iron Og vi har en stik Så vi mangler bare iron Kan vi lige finde det Inden der er dead match Der mangler selvfølgelig lige at dø en mere Inden der er dead match. Men, øhm, men vi mangler lige, lige et stykke iron mere Finder vi det Så skulle vi faktisk være Rimelig godt stillet ved at mene Kom så utility block Please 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 Rare lucky block Det giver os altså ikke noget vi kan bruge til Sådan, sådan særlig meget øhm, Lad os lige smide os lige smide nogle af de her mushroom støves her Øh, den der er god at sætte i, den, I en afgørende duel Så det gør jeg, det plejer jeg at gøre plejer lige at gå sætte den et eller andet sted Hvor jeg ved at jeg lige kan gå over og løbe Og tage noget mad samtidig med at jeg løber Hvis jeg, hvad var det, hvis jeg lige Hvis jeg får brug for det Så kan jeg lige løbe derover hakke, hakke, Og så tager vi lige noget mad mom, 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 mom. Øhm wow, shit, mand. Jeg hader de der lokkebloks der. De, jeg, jeg, er ikke engang blevet dræbt af at få sådan to i træk. Det var ikke særlig ret. Jeg havde ikke særlig meget armor på, og så fik jeg sådan to i træk. Den der snød mig krat i mig igen, mand. Det var da helt vildt. Nå. Øhm, bum, bum, bum. Så er den name tag heroppe. Eller var det bare mig, der så syner? Er jeg ved at blive skør, fordi jeg ikke har set nogen i så lang tid? Jeg er ved at blive skør. Jeg tror, jeg, jeg det har jeg været i lang tid. Det har jeg været mange år. Det, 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 er nærmest, det er nærmest 20 år, egentlig. Jeg har været det. Øh, for at være helt øl i med jer, men altså. Lad os lige se, kan vi komme igennem her? det kan vi godt. Okay, der er en her, der er en her. Kom så. Mate, kom så. Det har vi der. Hej, mate. Hej, mate. Hej, mate. Vi venter bare lige. Wow, shit. Jeg tror måske, han så os. Eller gjorde han? Tror jeg tror måske ikke, han gjorde alligevel. Oj, jeg flexshotte ham bare, mand. Oj, oj, jeg ved ikke. Han kan slet ikke ramme mig. Han kan slet ikke få ramme mig. Sådan der. Stærkt. Godt nok, godt nok. Okay. Øhm, lad, os, lad os tage den her. Lad os få buen væk. Øh, den her behøver vi heller ikke. Den der behøver vi heller ikke. Vi behøver ikke alle de her lort. Sådan der. Den der behøver vi til gengæld Havde en andet vi behøver Ikke rigtig En kage måske Fint Det match Om ikke så lang tid Så lad os bare få ordnet vores inventory Imens Jeg vil gerne have haft nogle af de der Explosionsfideligheder der Men det kan vi ikke få Så det er jo fint nok Det er jo som det er øhm. Og Vi skal ikke have dig Så vi kan heller ikke bruge dig til noget mere Og Og kan vi heller ikke bruge til noget Vi skal have absorption Sådan der Og Noget noget bøf og noget cooked Og hvad har vi ellers? Har vi ellers noget, der kan bruges? Som sagt, en kage vil jeg gerne lige have nede i starten Så det tror jeg faktisk, vi gør Jeg tror, vi gør sådan her Og så gør vi sådan her også Åh, oh, hvad? Hvad fanden? Nå, den kommer op igen Okay, vi starter med at sætte en kage oj shit, mand Der er en her, der sigter på mig i hvert fald oj der er to, der sigter på mig oj shit Jeg kan ikke få lov at komme frem igen De har altså udset, at jeg er den stærkeste her Oh shit, der er en gris. Hej gris. Wow, oh, fuck. Det er noget lort, det der. Jeg hader at ryge herud. Uh, lad os gøre sådan her. Kør noget absorption på mig. Og så kommer den ind i den her. Sådan der. Godt nok. Jeg ved godt, det her det ikke bliver en, en, kamp, hvor jeg vinder på en knockout. Jeg ved, at det bliver et knockout. Altså, som et, at jeg knocker en ud af banen. Det er der, hvor jeg, hvor jeg må, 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 må se, om jeg kan vinde noget. Sådan der. Der var jeg i hvert fald en, der gik ind i den der. Timer de der, det er rimelig overbevist om, må jeg sige. Det tror jeg altså de gør Rimelig overbevist Sådan der, og ham der han burde være ved at dø Sådan der, kom så dø med dig, dø med dig Det kunne godt være at vinde den her, øh, vinder over ham her på et, på et nok Kom nu, please, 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 please Sådan der, ja tak, ja tak, oj shit Sådan der, kom så, dø nu, dø nu, dø nu Dø nu, dø nu, okay, ved du hvad? vi løber, vi bliver nødt til at løbe lidt Sådan der, flyv med dig, flyv, flyv nu for satan Flyv ud for Fili Hankat. Kom så. Ud med dig. Ud med dig. Ud med dig. Sådan der. Han røg i hvert fald væk, og det er det vigtigste, fordi så kan vi lige gøre sådan her. Kom så. Er det speed? Det er speed. Og absorption. Kom så. Ja tak. Sådan der. Nu har vi vundet den her. Jeg er ret sikker på. Jeg er ret sikker på. Jeg ved selvfølgelig ikke. Det kan ske meget, men jeg tror, at vi har vundet den her. Jeg kunne godt forestille mig det. Han er i hvert fald, det virker ikke som om, at han spammer den. Det virker som om, at han er 1,9 med 8. Og det er jeg altså ikke. Sådan der. Ja tak. Ja tak. Vind over et team i finalen. De gik i hvert fald ikke efter hinanden, så jeg går ud over det team. Huha. Det er en god måde at slutte slut, uh, slut, uh, slut videoen af på. GG til dem i hvert fald. Indtil næste gang, så må jeg det helt fantastisk. Husk at smide et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg, at I kunne lide det her. Det er tilbage her på kanalen. Det er aldrig som sådan været væk. Det er bare en rigtig lang pause, jeg har holdt, kan man sige. Øhm, og det er fordi, der ikke er særlig mange herinde. Men jeg håber, jeg håber og håber, at I har kunne lide videoen. Og skriv gerne, hvis I kunne tænke jer at se mere af det her. Indtil næste gang, så må I, øh, så må I have det helt fantastisk. Og vi ses. Hei hej Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der så altså travlt, hvis du skal noget at klikke. Klik nu, klik nu.